Hvem er du er? Jeg hedder Bjarke Friborg. Jeg arbejder i Prosa, og jeg er ansvarlig for at organisere støttenetværket for Prosa CSC. Og hvad er det, I laver her til morgen? Jamen, vi står og markerer, at konflikten er i gang, og 1. april i dag er en skæringsdato, hvor de 40 indiske IT-folk, som skal overtage konfliktramt arbejde, det er deres første officielle oplæringsdag. Vi ved ikke, om de er der, men vi ved, at det er i dag, at det skal ske. Og derfor er vi her for at markere det. Jeg har nogle fine velkomstbreve på engelsk. Vi har dem også på dansk, fordi der er jo også danskere, som overtager konfliktramt arbejde. Men inderne ved jo ikke noget som helst om konflikten, og derfor skal de have vide, hvad vores version af det er. Har I fået delt nogle breve ud? Ja, vi har fået delt rigtig mange ud ved de forskellige indfaldsveje her. Har I fået delt nogle ud til inder? Vi har ikke truffet inderne endnu, men vi har jo folk derinde, som nok skal sørge for at træffe dem, så vi skal nok komme frem med vores budskab. Hvordan har I det med at fortælle til indere om den her situation? Indere, som måske kommer fra en situation, hvor man ikke er vant til at tjene så meget? Jamen, det har vi ikke nogen problemer med. Vi har jo også indiske medlemmer og andre udenlandske medlemmer af Prosa, og de fortæller jo selv, at når de kommer herop, så er de først kisteglade for at have fået en mulighed, og så er det først efterhånden, at de finder ud af, at der er et eller andet galt. At man er ansat midt i en konflikt, eller man er ansat på andre forhold end sammenlignelige danske. Hvad håber du kommer til at ske nu? Jamen, jeg håber, der kommer til at ske det, at vi får gjort både ledelsen opmærksom på, at vi er der, vi følger med i, hvad der sker. Og så vil vi selvfølgelig også gerne få sat spørgsmålstegn ved lovgivningen, ved udlændingeservice, som får lov til at importere folk, selvom de bliver brugt til konfliktramt arbejde. Jobcentre kan jo ikke anvise folk til konfliktramt arbejde. Og i selve forhandlingerne, hvad håber I, der kommer til at ske nu? Jamen, vi håber først og fremmest, at der kommer forhandlinger igen. Der har jo været sonderinger, men der skal reelle forhandlinger på bordet. Vi har også kommet med et udspil nu. Hvornår skal I mødes næste gang? Det ved jeg ikke præcist. Der er en forhandlergruppe, som er i løbende kontakt. Godt nok. Tak for det.